Nej, der står vældig stop. Hey guys! Vi skal igennem security, men der står vitterligt. Please stop. Lyt til, hvad Mikkel siger. Han er clever. Vi skal til Kreta. Jeg er ready as fuck. Ja. Jeg øver mig på at være en vlogger. Jeg skal nok være scared. Er du scared? Jeg synes, du er billig. See you at security. Emilies shirt, hvad står der? Så bare filme hans tits. Nej. Det er sad. Er du scared of talking to girls? Ja. What? Hvad med dig? Yes. Jeg er ikke scared of talking to girls. Vi skal igennem security nu. Boy guys. Hvad er status? Vi venter på en isrette. Ja. Det er cute. Og vores fly er blevet forsinket. Ja, en time. Og vi har fået lidt food though. Sandwiches. This. And we are ready. Selvom det er en time forsinket. Men det er alright. Og mændene, de kigger på Lego. Cute. Hey guys, status er, at nu spiller vi kort. Amigo. Oscar står deroppe, for han gider ikke sidde på gulvet. Det er ikke dig i hvert fald. Det er min toast. Er det noget af det? Nej. Godt så. Vi spiller Booty Hole. Booty Hole. Og jeg har vundet alle 3 gange indtil. Nej, du har ikke. Så shut the fuck up. Stop lying. Hey guys, we are boarding our... Vi skal on a plane. Vi var en time forsinket, men det er alright. Vi er ready now to get Mikkel og Matt. Det er vores plane. You're ready. Vi er landet in Greece. Right, Mikkel? Nu skal vi on a big bus. This is our plane. So amazing! Okay, we have arrived at the hotel. Finally, efter sådan 3 år delay. Open that bitch up. Du skal putte kortet i for electricity. Ja. Og man kan høre aircondition starter. Og bare tryk på tøjlen på. Cute it is. Oh my god. Oh my god. What a cute. What a little apartment. Damn. Good morning, Mikkel. First morning. Yes. How are we feeling? Good. Vi har fundet et lille bakery, hvor vi spiser morgenmad. Vi står heroppe og får noget mad. Jeg får også noget mad her. Og så venter bare på en iskaffe. Og så skal vi til the beach. Yay! Nu har vi lige spist. Yes. Udover Mila, hun spiser stadigvæk, fordi hun er ikke stadig. Ham, something salad. Sandwich. I was a little tired. We did second late. Whoa! And we at this cutest ass bakery. So they're amazing. Yay! Cocktails by the beach. Right, Mikkel? Huh? Cocktails by the beach? Yes, we're drinking pina coladas. And we're having a very nice time. Yes. I got a mojito. It's so amazing. Sweet. This is so nice. Hey guys. Udo. Nej, det gør ikke dig, fordi jeg vandt. Han snyder. Snyder ikke en skid, hende der er dårlig. Hey guys. Hey. Hvad laver vi nu? Spiser. Hello. Noget pasta, hvad? Bolognese. Og du fik noget pasta. Carbonara. Og Mikkel har en pizza. En pizza special. En pizza special. En banger. Jeg har også fundet pizza. Nu vil jeg vente til vi alle var færdige. Eller alle var startet. Nu lige når der bare i gang og spise meget hurtigt. Ja.
Så det er status. Så Valdemar, hvis du ser det her, du bliver replaced. Ja. Valdemar, hører du det? Du er blevet replaced. Status er, at nu er vi lige late night i supermarkedet, fordi vi har squirtet noget aftersun gel, fordi vi er blevet... Really burned. Vi er blevet kind of burned. Kinda. Pretty burned. Pretty fucking burned. Ja. Og lidt sodavand, vi har siddet og spillet kort ude ved poolen, så det var hyggeligt. Hej Miller. Bye. Bye. Hey Blocken. Hey Blocken. We on the hill, way home from the shop. Yes. We're going down to our beautiful hotel. So cutesy. Cutesy, cutesy, cutesy. Uh-oh. Welcome. Oh, hops. Come on. Come on. Det er virkelig godt, ja. Do the cream around the mouth. Nej, de går helt op til de der strandstole. Oh my god. Jesus Christ. Det er giving tsunami. Hey Blocken, status er, at nu skal vi ind og spise. Hvor Mikkel? Hvad er det her? Vi skal have aftensmad. Og det bliver lækkert. Vi er by the beach, og bølgerne er gigantic. Og det er cute, og det så jeg også tidligere. Men ja, nu skal vi ind og spise på sådan en lille cute sted, hvor vi har fået drinks. Så det bliver bare mega awesome. Yeah! Hi guys! Hey guys! What's up? Bare ser fodbold. Fodbold. Sehr gut. Sehr gut. Sehr gut, så schön. Det går okay. Vi havde 2 rigtig gode chancer for mål. Ja. Men det er lige så. Vi ved godt, anden halvleg blev det til en 4-4-4-0. 4-0. Hey vloggen, så status er, at vi har lige været på bar, hvor restaurant-ting, hvor vi har set fodbold, og vi har bare fået så mange gratis drinks, og det har bare været så hyggeligt. Det har virkelig været fantastisk, og de er så søde, dem der arbejder der. Vi har snakket med dem alle sammen, vi har været inde i køkkenet, det har været fantastisk. Jeg er mega fuld nu, og alle de andre 3, de er på toilettet nu, inden vi går hjemad. Jeg sidder her på trappen, og det er bare amazing. Good night. Hvor skal vi sove en nat? Hvor skal vi sove en nat? Jeg tror, den er fordi i forhold til den anden. Kan du godt være alene? Hvor stor er den? Hvad med nogle bag dig? Du kan ikke prøve at gætte størrelse. Hvor stor den er i forhold til... Lad os lige få det rene, at jeg bor alene. Du bor ikke alene. Nej, jeg kan godt mærke dine to bloks. Dine to bloks efter hinanden, hvor vi lige er på, ikke? Ja. Godmorgen. Mikkel hjælper lige en dame. Det er very sweet. Vi er på det vanlige bakery. Very cute. Godmorgen. Last night was crazy. Snakker lige om, hvor crazy i går var. Crazy. Hey Miller. Ja, vi har ikke fået fed. Hvad er status for i dag? Hvad er der sket? We got Recap. Unbreakable Champions. True. Because we're unbreakable. Ja. Hvad? Ja, Mikkel han var ikke lige feeling it. Ja. Cute. This is mine. My love for you is unbreakable. Aww. I suck my cock. Ej, det er ikke family friendly, det der.
Nej, true. Og vores færdighedsskæld, der kommer på YouTube, den er vel. Og så viser vi meget. Shit. Der ligner et bombelokum. Nej, det viser jeg nemlig ikke. Men vi kan se Mikkel lægger brækspand neden under sengen. Den er ikke brugt. Nej. Jeg var bare blevet smidt i håndvasken, jeg skal ud og tømme det her. Ja. I håndvasken? Ej, hallo. Mikkel, så kan du fortælle mig, hvad du har gjort i dag. I dag? Det er den 1. juli, så det har kun været i dag i sådan en halvanden time. Og hvad gjorde du i går? Hvad gjorde du i går? Jeg sad og spillede Mario Party. Lige nu, hvad du har gjort i dag. Jeg har ikke sovet så meget net. Hvad mener du? Fordi, nu tager vi baglæns. Fordi at der var en film tændt, da jeg skulle sove, og så var der en dreng, der lå rystet i sengen, og ikke kunne tage og sagde, Miller vil ikke godt putte mig. Ja. Det sagde jeg. Jeg var meget træt. Fordi han havde drukket en hel flaske række i går. Det ved jeg ikke lige, hvor meget jeg har drukket. Jo, og en halv flaske tequila. Jeg har fået sådan 12 eller 14 shots, og så 2 halvliters øl. Ja, det er også rigtigt for dig. Men jeg kan godt huske, at jeg gjorde aftes, og det er det vigtigste. Men det vigtige lige nu, var hvad du gjorde i dag. Omkring en 2-tiden. Der var i hvert fald noget, der manglede. Der var noget, der manglede herindefra. Var der noget, der manglede, som blev siddende lige der? Character explain? You know, sometimes... Nej, okay, jeg er ikke nogen jeg glemte nøglen. Så har han låst os ud. Ja. Det var fordi, vi skulle strøm på herinde til vores telefoner. Og så var jeg sådan, okay, så skal vi lige ned og tjekke, om vi har ekstra nøglen. Ja. Og det havde vi så op i lejligheden. Og af en eller anden grund er det lortedesign. Så vi er nødt til, selvom døren er låst op, så skal man stadig bruge en nøgle for at komme ind. Man stadig bruge en nøgle for at komme ind. Det giver jo ingen mening. Så kan du lige så bare... For safety reasons. Ja. Jamen... Mikkel, shut the fuck up, vi har med en mistake. Hallo, og skat, du siger det som om, at vi drak sådan fucking meget alkohol. Vi drak måske 20, 25, 100 shots. Ja. Og så... Ja, det er Men meget vi tog accurate. tilbage til restauranten i dag og fik noget lækker mad. Ja, det var virkelig godt. Det var faktisk Bro, den bedste pasta den bedste nogensinde. carbonara ever. Ever. Den var sindssyg, og jeg fik også en rigtig, rigtig god pizza. Ja, det var virkelig, virkelig godt. Michelle, har du fucking pruttet? Ja, man, boing. Boy, jeg skal shit dig, okay? Det er ikke min skyld. Så gå ud og shit dig. Jeg er en sejpooper, jeg kan det ikke. Nej. Ja, jeg tænker også, vi kan da godt gå en lille tur. Ja. I 45 minutter var du ikke træt. Boy, jeg shit dig i morgen. Det er fint. Okay. Ja, det er fint nok. Jeg tror, det er status. Jeg har ikke fået filmet så meget i dag, især fordi min telefon var locked in this room so long. Men det var hyggeligt. Har jeg det? Mikkel status. Hvad er min fjerde? Er min tredje? Kan du ikke huske, du kom og fortalte os? Guys. Der var en sød pige. Ja, der var en pige, der kiggede på mig, og så kiggede jeg på hende. Nå. Ja, de begge to havde øjne. Ja. Det Det sker ikke så ofte. Men lige... De Nej. møder er blinde. Det er fucked up. Men nej, lige da vi gik, jeg stod i køen, og hun var så god, fordi hun var færdig. Så lige hun gik, så kiggede hun lige tilbage på mig. Cute. Så hun synes, jeg var lidt flot. Okay, det er good night. Og jeg vil også lige fortælle min, eller vise min ankel. Good night. Good night. Jeg har mystik over det. Good night. Good night. Good morning. Du er allerede vågen. De er så gode. Mikkel han har sovet, men han ser sød ud af broen. Okay guys. 10. Right? Det tror jeg, den er. Ja. Vi skal til Kranjø i dag. He's gotta be fresh from the fight. I need a hero. Hey. Hvad er status? Vi har lige købt gyros, Ja. så vi skal have med ned til poolen og spise. Det bliver lækkert. Vi har ligget ved poolen, og vi har været på stranden. Og så
Og sætte fisk er, hvis man når virkelig langt ud. Ja. Det var 10 meter dybt. Ja. Uanset hvad vi kan sige. Ja, det var virkelig dybt. Mikkel siger 4 meter. Det var 10. Ja. Men han er sindssygt igen. Ja, han er ikke vant til at sætte lange. Altså, store dybder, vel? True. True. Jeg er så scared over. Ej, jeg har bare den største punkt. Ej, det kan jeg godt lide. Jeg har været spist den. Den er hernede. Hey bloggen! Lige nu er vi kommet ind i bussen. Vi skal på bådtur. Ja! Ja! Og man siger, det kun er 20 minutter, så det er nice. Bye! Hey bloggen! Hallo. Nej. Vi skal sejle. Cute. Hey, we're in the beautiful waters. They're very beautiful. Hey guys. På det? Eller sidder ved det? Jo. National Geographic. Hvad har du fundet? Jeg har fundet en konkylie med snegl i. Ja. Ja, Så den må tilbage. Så tilbage med den. Det har nogle seje steder. Ja, den er virkelig flot. Og du skal sætte tilbage. Ja. Du har bare sådan en mor med sin outfit. Smukt. Jeg føler mig så... Der er mere. Jeg er bange for at ramme stikken. Safe. Det er bare for at skære. Også mig. Hey guys! Shark attack. Shark attack. Nu skal vi ind i en anden cave. Vi har lavet et på cave. Skal vi ind i en anden? Sorry. Excuse me. Ja, det er klamme. Når den passer på den. Ej, det ligner sådan. Ej, det er søde. Bare det ikke kommer ind til os.
Ej, nu bliver jeg altså bange. Det er lidt os to, Mila, er det ikke? Ej, er det os to? Er det ikke lidt os to? Jo. Cute. Og så kigger jeg ned på den. Så kigger jeg bare ned på den, og det er bare sådan. Det er en diabolical shit. Vi kiggede. Jeg tror bare, man kan have det svært på klasse generelt også. Good morning. Welcome. Jeg er på banger. Jeg har fået. Lad os se den i full size. Den er bare kæmpe. Det er chokolade og banan. Ja. Fuck. Crazy. Banger. Jeg har fået en ham pie. De er sindssygt gode. Og også big ass shit. Og en yummy delicious iced frappe. Og Oscar og Mila, de er lige ved at få mad nu. Jeg tror, de skal have cheesecake. Hvor skal vi hen? Kranjas. Kranjas. Til Lettergården. Hvad? Vi skal til Lettergården. Jeg tror bare, det er Oscar, der skal derhen. Lettergården. Jeg vurderer. Og det er sygt godt, og der er meget smukt. Og det er kun læderbutikker i hele den der gade der. Og det er rigtig flot. Og vi skal shoppe! Du kan også bare tage den der hambil. Ja. Man kan bare ikke se, hvor lyst vandet er. Du er faldet af. Spørgsmål. Det tror jeg ikke godt, det er sgu glad for mig. Folk er meget op i det, lidt kyldig og sådan noget. Hey! Hej. Vi har lige spist på en very cute. Ming? That's beautiful. Det er very beautiful. Det er ret i. Der er mange mennesker lige nu. Ja. Så nu har vi fået raku. Vi har fået dessert. Og så er vi bare klar. Yes. Det er så cute. Ja, ups. Smukt. La. Skal vi hælde op til en jammer? Jammers. Ja. Yamas. All yours. Okay, thank you. L. Ja, det her. Ej, det smager sgu da godt, det der. Ja, men det der var virkelig det værste. Ja, det havde ekstra smag. Jeg kan ikke smage det, jeg kan bare smage... Det brænder. Min skøjt. Jeg falder ikke i vand. Jeg skal bare filme jer. Men det ville være ret for historien. Hvad? Kom hjem og sige, at du faldt i vandet. Ja. Hvad med, du gjorde? 1 til 10. 3, 2, 1, 8. Jo. Ja. Ikke mere fyrværkeri. Fireworks. Nej, der var much fireworks, but no more. Jamen, så var ikke nogen, der blev skudt. Vi troede, der var nogen, der blev skudt. Ja. Folk, de skreg også bare. Igen? Igen, ja. Der var også fyrværkeri Ja. på hotellet. Storytime i part 2. Hvad? Hæ? Det er Mathilde Ludvigsen. Der Jeg har gået børnehave og skole med hende. Og hun har prøvet på Idas
kæreste. Nu? De der sad og fortalte mig det i forgårs. Nej, dobbeltluder. Dobbeltluder. Ja. What the fuck, hvorfor er hun her? Ja, hvad fuck laver hun i vores land? Så nu er vi home, og vi kan se Mikkels. Jeg er en snake, guys. Ja, ej, hvad er det her? What is this? Mikkel, han har blasted in the sun. Har du det godt, Mikkel? Ja, det var sådan... det var i fredags, det der skete, eller sådan noget shit. Ej, vi se, når jeg sætter mine fingre, hvor længe det bliver. Kig. What? Ej, wow, det er næsten rigtigt. Var der sådan en farve, eller hvad? Ja. Nå. Nå, ja. Hvad? Hej. Så hej til blokken. Nej, jeg vil ej. Jeg vil gerne hjem. Vil du gerne? Jeg vil Vi skal hjem i morgen, desværre. Godt så. Godt så, okay. Ej, det er lidt sjovt. Vi er lige... Så er det sådan, du ved, det er ligesom et kort. Så at Oslo får og sådan noget. mål, så her er det der, hvor det dybere. Og det Ja, er true. bakkerne, så er det både det der, hvor det højere. Det er slemt. De ser bare helt anderledes ud, Mikkels. Ja, Det er de, der piller så meget. han er blevet den hele dag. Ja. Jeg piller. I see dead people. På min lomme. På min lomme. Alright guys, det er næsten sidste aften. Ej, der er stadig en aften i morgen. Ja. Det var ikke en så lang aften. What the fuck? Excuse me. Vi har været sammen så længe nu, så vi, hvad hedder det? Træt af hinanden. Nej, så vi efteræber hinanden, hvad hedder det? Vi er bare synkron. Sandwiches! Okay. Kim Jong. Det her, det er vores, det har været vores daily legeplads. Det har været vores, what? Det skal være family friendly. Ja, der er da ikke noget mere family friendly end condoms. Der er altid mange biler. Nej, det er faktisk anti-related families med det. Ja. Wow, big brain thoughts. Oh, okay. Ej, Kan I ikke bare gå i stå ude på vejen? jeg tænkte, Godmorgen. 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 Nej, det er noget, der smager virkelig sødt. Uh-oh. Det smager der sukker, der har rørt det. Oh. Crazy. Det er en potato pie thing. Good morning. Good morning. Oh. Cute. Mig og Miller, vi har lige været ude på en morning-tur. Og lige shoppet lidt souvenirs til vores family. Og the boys, de har også lige ved. Og så er vi kommet med morgenmad til dem, fordi vi er så søde. Ekstra til bilhotel. Ja, vi havde egentlig lidt regnet med, at vi bare kunne være her, indtil vi skulle afsted. Men så var vi sådan, wait, der burde nok være noget. Og så gik vi ud på døren i går, og vi skal være ude kl. 11. Men så gik mig og Miller, stod vi tidligt op, og vi gik ned og spurgte lige da de åbnede. Og de sagde, at vi må blive til kl. 12. Good. Vi må putte vores skole eller sådan noget ind ved siden af, og så kan vi stadig være fine, fordi de har håndklæder det. Ja. Bare lige take a moment til at sige, the difference kommer med det. Ej, jeg har ikke lige lidt små sosen der. Oh, brunben, hvidben. Brunben, hvidben. Brunben, hvidben. Hey guys, status er nu, at vi ligger her og soler os. Vi har ligger med nogle cutesy bambus her. Også det bambus, der har jeg lagt mærke til. Har du ikke lagt mærke til det bambus? Cute. Jeg sidder og gemmer Pokémon, guys. Ja, altså man kan se the difference. Vi har to drenge der sidder i skyggen og gamer. Og så har vi mig og Miller, der ligger her og træner vildnusser for. Vi bliver brown. Vi sizzler. Så det er banger. Ja, det er vores... Hvor er du strid, Mikkel? Vi ligger her. Vent, jeg tror, jeg har vendt kameraet. Kan det være?
skal her. Jeg tror, hvis jeg bliver den forkerte vej hele tiden. Jeg tror, jeg har vendt kameraet den forkerte vej. Så kommer han til at være på hovedet, gør den, ikke? Vi skal tage det så. Vi skal tage det så. Jeg har lige fået SU. Mikkel har lige fået SU, så nu er det en god ferie. Så jeg har nu råd til det her, og adbring og mad, og... Perfekt. Nu skal vi hjem. Status. Hvad status? Jeg er lige blevet syg. Vi er blevet syge. Nej, jeg er blevet syg, og så skal alle andre have maske på. Ja, vi kom lige hen, som vi så før, hen til Tudstedet, og så var de sådan, fordi jeg havde skrevet til dem, og det var okay, vi kom, fordi jeg også kan få syg. Og de var sådan, ja, det er helt okay, du ved, of course. Han kan tage en maske på, hvis han vil. Og så kommer vi derhen, så de sådan, de skal alle sammen have masker på. Så det skal vi nu. Det er godt, at de har safety dog. Altså sådan... Selvfølgelig, men hvis de bliver syge, så har de jo ikke noget pay. De kunne sgu da godt bare være sådan, nå, jeg siger bare, jeg ikke er syg. Nå. Peace out. Hey! Hey! Hvad er status? Jeg skal til tatoveringer. Vi har fået stencil på. Hvad er status for dig? Done. Done. Kan vi se? Cute! Jeg er også done. Jeg er også done. Hvad er status på dig? Jeg er også done. Hvorfor kigger du sådan der? Hvorfor vil jeg have det så meget om i hovedet? Hold lige. Jeg kan ikke film. Om tatovering. Cute. You look so beautiful. Like my beautiful girlfriend. Men det ødelægger lidt min arm, så den er meget stram. Så den er lidt ved at dø. Ja. Okay. Så nu er det mig, der styrer bloggen i dag. Vi venter på, at Midler bliver færdig. Ja. Så jeg var blevet sat ind til fuck up. Så det bliver spændende. Så update, når Mikkel han er færdig. Ja. Eller når Miller er færdig. Ja, lige præcis. Det bliver spændende. Ja. Hey. Nu er du done. Man kan ikke sikkert se på den der. Men den er beautiful. Ja. Beautiful. Ja. Forståeligt. Den, der har gjort mest. Ja. Vi har det i same spot. Det er cute. Folk kan bruge det for lang tid på den der. Ja, men bedre at bruge lang tid, og så er det der. Ja, men han er heller ikke særlig hurtig. Status? Jamen, jeg er med til 1000 nu. Ja. Bare hans sigte. Og The Key. Mikkel han var lige baller og skulle have 2. Ja. Man kan ikke se det så godt, fordi jeg er der på, men det er Ja, men det er begge to blevet virkelig fucking godt. Ja. Så jeg er virkelig glad for. Det er virkelig godt. Det er virkelig godt. Yes. Oh. We done. Vores tatoveringer sammen sådan. Det er svært. Og så Ej, men det var lidt. ja. Blod. Mikkels mave. Det er plasma. Shit. Det er ikke blod, det er plasma. I'm not even joking. Der er Mr. Physics. Hvad er det? Det er plasma. Jeg kan ikke forklare dig, hvad det er, men jeg ved, det er det, der kommer ud, når du bliver tatoveret. Og vi har også fået drinks. Mens Mikkel blev tatoveret. Det er vores yummiest pina colada smoothie thing. Oh. Boom! Bye! Hey. Last dinner at this place. Og det bliver Miljø, fantastisk, så- fordi det er den bedste carbonara Vi nogensinde. har alle sammen fået carbonara. Jeg har alle sammen fået The Healing. Carbonara. Ja, det er så amazing. Den kan ikke heal vores heartbreak. Nej, true. Men yummy. Det er det bedste carbonara i verden. Gå til den her restaurant. Mor, Hvad siger du? mor, jeg ved godt, du lavede en virkelig crazy god carbonara på et tidspunkt, da du kom hjem fra sådan København med far, hvor du lavede hvidløgsbrød og sådan noget shit. Det her er 10 gange bedre. Og det er ikke for at sige, at det var dårligt, de var fantastisk. Det her er stadig 10 gange bedre. Du ved godt, det er ikke kun din mor, der siger det. Ja, jeg siger det bare til min mor, det er vigtigt. Jammers. Jeg vlogger jo. Vi skal hjem nu i hvert fald. Vi er blevet hentet med bussen. Ja, det er lige før, vi ikke gjorde.
Den er mega lunken. Ej, ad. Det kan godt blive sådan. Nej, det er ikke fordi, den er voldsom. Jeg er dårlig folk. Du er ikke rent. Jeg er en rigtig god indflydelse. Du gør folk lesbian med den dårlige indflydelse. Wow. Det var sødt sagt. Der er dårlig. Det er god tid. Vi venter for vores og vi sidder i sådan City Acid Brand med den her lufthavn. Nej, fordi du gør sådan Jeg en folk. venter bare Den her lufthavn er så dårlig. Det er det eneste sted, Du vi gør kan sove. folk er girls. Og ja, vi er virkelig tired. Klokken er... Ja. Dumbass. Okay, except den her. Men stadig er det ikke rigtigt. Ja, update you on the plane. Skal du stoppe den? Flyet kan jo ikke se, hvis du bliver kørt ned, Mikkel. Lidt højt fly her. Men du må det gerne, hvis du har lyst. Vi skal... Jeg tror også, du får en bøde. Vi skal flyve nu. Cut the cameras. Dead ass. Vi har fået nødpladser, eller nødudgang, så vi har mega meget plads. Det betyder no drinks tonight. Vi skulle ikke have no drinks tonight. Klokken er 12:30. It's never too late to start. Det er meget ansvar. Ja, det er meget. Ja, hvad synes du? Jeg er ikke så klar til det ansvar. Det er ikke særlig lang tid siden, jeg ikke var et år. Hvad sagde du, det er ikke så lang tid siden, hvad? Jeg ikke var et år. Din forlængelse er ringer til ham, han var sådan, er du fuld? Nej, det er noget til siden. Det er på timer siden. Hej. Vi har fået vores kufferter. Vi er back in Danmark. Skal du det? Nej. Har vi en Starbucks? Jeg vil mega gerne pisse. Jeg vil gerne hjem. I Ja. want to be here. What the flip? Ja. Hvor skulle vi ellers ud? Vi kommer hit, ikke? Må det ikke? Jeg er altså ikke glad for at være tilbage. Hvad? Jeg er altså ikke glad for at være tilbage. Det er det Til ikke. mor, min lille der. Ja, same, seriøst.